Hej og velkommen til sidste afsnit af Mikkels Natty Contest Rip. Det sidste jeg så i forrige afsnit, det var hvor jeg sagde, at vi skulle lave et konkurrenceafsnit. Liker du det? Ja, så vil jeg se. Er du med? Like! Så er Mikkel klar til at tage afsted til konkurrencen? Men nej, det jeg prøver at sige, det er, at det er sidste afsnit her for Contest Prep-serien, og det bliver jo konkurrenceafsnittet. Så, du er så sej. Yay! Om ikke særlig længe, der skal vi til Sønderborg, fordi det er jo der, konkurrencen foregår, og det er så fredag i dag. Klokken er der 2:30 nu, så lige om lidt, så skal vi ned og pakke bilen færdig. Så er det bare geraden, og vi har jo sådan set bare brugt det i dag på at pakke. Der står bededag, så jeg har haft lige at sige i dag, så jeg får slappet af arbejdet, og så videre, så videre. Det jeg kunne se imens her, jeg har stået og snakket lidt, det har været min formopdate her til morgen. Og jeg har faktisk den laveste vægt ever i dag. Og det var 85,8, for jeg havde ikke kommet af med så meget på toilettet de sidste par dage, så jeg åd 4 liter afføringspiller. Også bare lige for lige at få noget kendskab til det igen, på hvordan det ligesom er. Og det resulterede så, at jeg var på toilettet 3 gange i nat, og det smadrede lidt min søvn. Men det betyder også, at jeg lavede min laveste vægt, og det er også derfor, jeg ser lidt flad ud. Fordi vægten var så lav, fordi jeg ligesom havde tømt godt og grundigt. Så jeg har spist 5.000 kalorier igen i dag. Og når der minder om 800 gram carbs, så æder hele tiden. Så det er jo, som det nogle gange er. Så lad os komme afsted til Sønderborg. Så fik vi noget mad, og det er seriøst noget nær den bedste burger, jeg har fået ever. Den var væk på noget, der minder om max 5 minutter. 2 minutter, tror jeg, det er. Så nu skal vi videre til Sønderborg, og tager en time sharp herfra cirka PS. Så vi har lige en time tilbage, og så er vi dernede cirka 7:45. Så den dag er gået, så skal jeg ned og barbere mig, fjerne hår over det hele. Så det bliver også en oplevelse. Er det fedt at være på tur, skal jeg? Hvad er det, hvor du? Spiser du slik? Ej, hvor er du heldig, hva'? Vi er fremme på hotellet. Vi har faktisk været her i 2 timer nu. Men da man, når man skal sætte op til sådan en konkurrence, så skal man jo fjerne alt sit hår. Og det har vi brugt 1,5 time på nu, siden vi landede med, at man kom ind og smed vores lort. Så gik jeg gerne med at barbere mig, og så Carina hjælpe mig med at barbere mig, og så skulle jeg have noget scrub på for at få noget døde hudceller væk, og hvad fanden det er for noget. Så jeg er ikke mere hår tilbage nogen steder. Sådan er det. Jeg vil ikke blive fyldt til, at jeg står bare stille og ravnes. Det er ikke fordi, at I ikke må se mig i stille og ravnes. Det er sådan set fucking ligeglad med. Men det vil YouTube nok ikke have. Men det er meget fjort ud, tror jeg. Til gengæld, så skal vi lige have til at sove nu, fordi klokken er 10 om aftenen. Jeg begynder også småt at lukke ned for nu. I morgen bliver skide sjovt. Der er indvejning, der er grundfarve, vi skal have grænsentur, kommer der sker nogle pisse sjov. Så hvis ikke andet, så skal jeg faktisk uploade en YouTube-video nu, som skal op i morgen lørdag den 14. Den har jeg selvfølgelig set før den her. Yep. Ses. Så først formtjek klaret her, yes. Dagen inden konkurrencen i morgen. Hvad er det? Fuck, vi er træt. Det ser godt ud. Vi er næsten klar. Så nu skal jeg have noget morgenmad. Selvfølgelig ikke have morgenmad lige nu. Jeg skal ned af morgenmad, tage min køkkenvægt med. Så skal vi videre til indvejning. Så skal vi klare eller have en super, super fed dag. Så skal jeg bare finde ud af, hvordan morgenmaden er henne. Men det skal jeg nok finde ud af. Så fik vi klaret morgenmad, morgen lort, og håret er sat, og det hele kører. Nu skal vi til indvejning. Det bliver pisse godt. Vi regner med, at jeg bliver tilfældigt udvalgt til både løgntest, løgndetektortest, polygraftest og dopingtest. Så man skal huske at sætte tid af til det hele. Så vi skal afsted til et eller andet sted i Sønderborg. Let's go. Kommer frem til indvejningsstedet og stedet, hvor konkurrencen foregår. De sagde, at der var indvejning fra klokken 8, men så først klokken 9, så vi har lige en halv time, 25 minutter, før vi kan få lov til at komme ind og blive varet ind og blive tilmeldt. Eller tilmeldt indskrevet, tror jeg det hedder. Delikat. Det er delikat. Og det er tørt. Og det er tørt. Det skal være tørt. Det skal neutralisere for alt din mælk fra i morges. Er du ikke bange for, at laktosen trækker væsk? Men laktosefri mælk? Nå ja, det er rigtigt. Jeg har sparet 12 kalorier på 100 gram. Ja, og det betyder kun, at der er plads til flere Coco Pops. Ja, det er dem her. Ja. Hvad er det bedste, du skal have i dag? Det er virkelig en tør madpakke, jeg tager med. Det er okay. Bananer og toastbrød. Okay. Og Powerade. Okay.
Ja, men vi skal til grænsen af hendes læg. Oha. Sådan bliver det da, ja. Det bliver rigtig lækkert. Vi står her for en indskrivningsindvejning i stedet, og det er kun atleter, der må komme ind, og der må desværre ikke komme kamera med heller. Nej, så jeg bliver herude. Så selv han bliver ude, så går jeg ind og klarer det. Så det må I desværre ikke se. Jeg skal med 99% sikkert også dopingtestes. Så kommer til at tage lidt tid. Men vi ses om lidt. Og så op med ham. Ja, tak. Indvejningen er klar. Det gik jo fint og smooth. Ja. Sæt mig desværre ikke komme med, som sagt, men jeg bliver tilfældigt udvalgt til polygraftest, og det bliver heldigvis i forbindelse med spraytagen kl. 5:30, så skal jeg polygraftest kl. 6. Og så kan jeg slappe af derfra. Det bliver super, super lukket. Ja, for helvede. Nu skal der tryk på, vi skal den træningshøj til Sepp. Ja. Og han blev vejet ind på 89 kilo. Ja, så jeg vejede rigtig meget. Jeg var 179, eller 179,5 høj og 89,1 kilo. Der er godt med fylde på. Jeg var 83 kilo, da jeg stillede op til mandsfysik for 3 år siden. Så der er sket noget? Jeg blev bygget lidt. Vi fik en lækker goodiebag deroppe, og der var blandt andet sådan en pre-workout børge her i. Så den skal vi lige fyre nu, så skal vi op og have et gardin på. Det bliver så nice. Så er vi klar ved pumpestationen. City Fitness i Sønderborg. Lad os se, hvad det kan, som Kasper Børsmål, eller hvad fanden hedder. Hvad fanden er det, hedder, Kasper? Ja. Ja, præcis. Drømmen hedder. Skål. Så fik vi klaret dagens træning, den sidste træning, inden vi skal fyre den af i morgen. Så nu må vi se, om han er nået i form. Der skal gå rigtig, rigtig meget galt, før den er, da han ikke kommer hjem. Ja. Så skal der være min performance, der fucker. Formen, den er lige i øjet. Jeg kan ikke noget at sætte en finger. Altså virkelig. Så det er ren performance, der kan fuck det op. Og det tror jeg næsten ikke engang, det kan. Fordi at, altså, hvis vi bliver mål og varet på den form, vi leverer, så er der ikke nogen, der får et fucking ben til jorden. Og så er der ikke sagt for meget. Nu skal vi hjem og i bad, skal vi ned og købe nogle billige. Bajer. Ja. Ja, tak. Og så skal vi have farve på senere. Nå ja, der kommer grundfarve også. Det bliver også sjovt. Ja. Der skal ske alt muligt fedt i dag. Ja. Det er verdens bedste vlog, det her. Ja, det er verdens bedste vlog. Altså. Jeg siger bare, at når han begynder at få farve på, så ser det sindssygt ud. Så er der majskiks, farve og billige bajer. Kan I mærke det? Ja, tak. Husk at smide kæmpe like på den video, hvis du synes, det er fedt at se med. Husk at gå ned og subscribe til vores kanal, fordi det hjælper os sindssygt meget. Og husk selvfølgelig at gå ned og kommentere, hvis du synes, den her video er fed. Hvis du håber på, at jeg vinder. Hvis du tror, jeg vinder, det kan I jo finde ud af. I må ikke spole. Så kan I finde ud af det senere i den video. Gå ned og kommentere, hvad I synes, der er nice, og hvis vi skal lave en anden god gang. Videre. Så er vi mega klar til at komme ned og købe nogle billige bajer og slik og bare fylde bilen op. Det bliver sindssygt nice. Så er vi godt i gang med at handle her, og der er sket det, jeg har ventet på i rigtig, rigtig lang tid. Det er, at jeg skal se Sebastian shoppe sødmælk. Det ser helt absurd ud, det her. Det er helt fantastisk. Kom, står her. Det hedder pålæg. Børn, jeg kan ikke glemme. Hvad det, jeg skal huske? Hvorfor at skallepanden, han skulle have sødmiddel? Hvor mange har du knip? Det er sgu ikke nok. Hvad det, jeg sådan tror, at du er sød, fordi du drikker meget af det her? Det er også. Hvad det, jeg tror, hun gerne have nye tasker. Skal vi give hende det? Nej. Det er ærgerligt, hva'? Har du fået slik? Færdig flækår, og nu skal vi til Kalle. Og har købt det sidste. Nice. Så det er super, super, super lækker. End at købe noget mere snask. Ja tak. Hvor lang tid har du så det der? Det er næste måned. Sebastian han indtager. En halv flaske. Til en hel flaske. Det lort om dagen. Du er syg. Jamen det går jo i armene, kan jeg. Ja, det er derfor han er skaldet. Ja, det kan også være. Det er derfor. Så fik vi handlet en masse lækker ting nede i de tyske discountbutikker der nede ved grænsen. Sindssygt lækkert. Nu skal vi tilbage til noget athlete. Hvad fanden var det kaldt? Noget athlete briefing omkring showet i morgen. Her kl. 5. Klokken er 20:04 nu. Så er der som sagt farve, og så er der løgndetektor. Så skal vi sådan set bare hjem og have fødderne op og ikke lave en skid. Jeg har fået lidt arbejde, jeg skal have lavet, fordi der er nogen, der synes, det er super fedt, det vi går og laver, og godt kunne tænke sig at få en snak med forløb. Så det skal jeg hjem og klare i aften, og det bliver egentlig rigtig dejligt. Det kan jeg rigtig godt lide. Så snakke med folk om, hvordan vi hjælper dem bedst.
hurtigst muligt, og det er min chance. Udover selvfølgelig at arbejde med vores kalender, men så er det mig, der tager snakken med folk, fordi at, det synes jeg er mega nice, og folk kan godt lide at snakke med mig, så det er den måde, vi gør det på. Så hvis du også kunne tænke dig at tage en snak med mig, om hvordan vi hjælper dig bedst muligt med at ramme en topform af en eller anden art, om det skal være bodybuilding, eller om det bare skal være nogle store arme og noget hakke mave, så hop ind forbi vores hjemmeside, www.fitness.dk kommer til at stå her. Den er også, der er også et link hernede i beskrivelsen, så ringer jeg personligt til dig, og så tager vi en snak om det hele. Nu skal vi ind og lave noget mere atlet-ting. Skå. Så er der blevet klaret noget briefing, hvor jeg fik en masse ting, jeg ved jeg godt, hvis det er forvejen. Nu skal jeg males. Der er blevet rykket lidt rundt på tingene. Så i stedet for maling først, så skal jeg lige have lavet en polygraftest. En løgndetektortest, fordi de skal se, om jeg har taget noget, jeg ikke må. Så det har jeg heldigvis ikke. Så jeg har ren mel i posen, som man siger. Så det er bare det, I må desværre ikke komme med. I må heller ikke se, hvad man har fået gjort, og jeg har fået stillet nogle spørgsmål eller noget andet pis. Hvis I vil se, hvordan man får lavet en polygraftest, så google det. Jeg tror bare, at de måler noget heart rate og andet, noget puls. Og se på, om man slår ud på det. Hvis man er dygtig, så må man gerne være med, til konkurrencen. Hvis man er dårlig, så er det ting, man ikke må, så må man ikke være med. Så sådan er det. Men må det går det altså. Så har vi fået første lag farve her. Ja. Og det er en grunder. Er det ikke korrekt? Ja, fuldstændig korrekt. I form for grunder, så den farve, vi får i morgen, den sidder endnu bedre, når vi skal konkurrere. Jeg har også lige været inde i polygraftesten, og jeg bongede faktisk en smule ud på et eller andet med noget, jeg skulle have taget inden for 7 år. Jeg er stadig ikke helt sikker på, hvad det er, det skulle have været, men han sagde, at det var noget, jeg ikke var. Det var noget, jeg ubevidst var klar over. Det var noget, jeg ikke selv var bevidst klar over. Blev han i hvert fald enig med sig selv om, at jeg var med to. Men jeg bestod, og jeg må gerne være med i morgen, så vi heldige. Alt er godt. Jeg skal nok også igennem en dopingtest igen. Det er fint nok, at de tager alle forholdsregler. Det er kraften med tid og udtid. Jeg synes faktisk, det var en ret ubehagelig oplevelse at tage den der polygraftest. Du ikke selv er herre over en skid, og du kan ikke, du kan ikke selv styre, hvordan du reagerer. Hvad hedder det? Nogle gange så sad jeg bare blinke med øjnene, og så nogle gange så tog jeg en ny vejrtrækning, og andre gange så sad jeg lidt og vippede lidt med hovedet og sådan lidt. Og det gør jeg bare helt naturligt, så det synes jeg faktisk var en lortetest, hvor han selv sagde, hvis den havde bonget ud på noget som rigtigt, jeg bare ved en fejl havde kommet til at løfte armen eller andet. Så, eller hvis jeg bare havde svedt i fingrene, så havde jeg været ude. Det synes jeg er sygt. Jamen det var ædermænd sygt. Jeg har fuldstændig ren mel på, og det var sygt, at jeg var så tæt på at blive bonget ud. Jeg var tæt på at blive smidt ud for noget, jeg ikke engang er klar over. Og han sagde faktisk ordret til mig, at han kunne se på de der data, han kunne se på måden, jeg reagerede på, at jeg åbenbart havde forberedt mig til den der ting, hvor jeg sådan lidt, jeg forberedte skid. Jeg har hørt folk snakke en lille smule om det, jeg har aldrig snakket med nogen om det. Selv spurgte mig, hvad fanden er det egentlig for noget? Jeg anede ikke en skid om det, jeg havde en idé om, at de måske målte det puls, jeg troede, at jeg skulle have fingeren eller hånden op på sådan en. Hvor de målte alt muligt lort, også sved og blood flow ude i periferien. Så det synes jeg ikke var særlig behageligt. Det synes ikke, det var en særlig rar en, fordi jeg var potentielt ved at ryge ud på det. Så ja, det var ædme med noget weird shit. Men først lag jeg lagt, og jamen, så må jeg gå. Og tryk i de baller. Nu kører vi klar. Ja, lige præcis, men sådan der. Yes. Tryk i ballen. Ja, tak. Kort og tøjt. Tryk i ballen. Yes. Godt, front dobbelt, kom. Ja tak. Smuk. Sindssygt. Op med brystet, kom. Fald for over mod mig. Ja tak. Yes, hende og hænge i baglås, kom. Sådan der, smuk. Perfekt, godt. Hvad er det, jeg skal? Tryk ballen, kom nu. Yes. Godt. Og tryk ballen. Ja. Hvor er du god, skat. Hvad er det, jeg skal? Yes. Perfekt, synes jeg. Ja, tak. Tryk i benet. Ja, vanvittigt. Så er vi så meget ved at være klar til at lukke ned, for det er klokken ved 9, og jeg lavede mig et solidt måltid her med en halv liter kakaomælk. Med til kakaomælk og så noget Oreo, morgenmad og så 2 bananer. Det er selvfølgelig, og skal bare drikke 3 bajer. Nice. Og så kønner kreatin og nogle vitaminpiller i æsken, så det er super, super nice. Og så tror jeg, det var, at jeg lukkede ned for lukken for i dag. Ses i morgen til game day. Det er crazy. Så er der game day, bilen er pakket, og vi har fået spist morgenmad og så videre, forklaret alle ting. Og formen så fornuftet her til morgen, og vi er egentlig bare klar til at fyre den af. Jeg kan godt mærke, at nervositeten og så videre begynder at spille ind nu her. Jeg tror, det er et godt tegn. Jeg synes, jeg kan stille op, der var så nervøs, at jeg ikke kunne sætte eller lave overgang i mine poseringer. Så jeg håber ikke, at det går ud af min performance. Jeg håber til gengæld, at det eller er positivt, og jeg er mere fokuseret. Så ja, jeg kan godt mærke, at jeg er nervøs. Sige fuck det, fordi hvis jeg bare kan lukke det ude, så er det noget nemmere for mig bare at fyre den af. Gør det, jeg har gjort 1000 gange, så der er ikke noget nyt i det. Så det er nu, der bare får nogle flere mennesker, ikke? Lad os komme derned, vi venter lige på Sebastian. Så
skal vi lige bare ned og fylde af. Så er vi kommet backstage, og ja, der sker ingen skid lige pt. Sådan der. Der går lige et par timer, for jeg skal til at farve, og inden jeg skal til at pumpe op. Men snart så er der sådan noget, hvad er det, intro-lort, og så skal vi ind og sige hej. Og så sker der lidt mere her i selve videoen, fordi jeg skal så pumpe op og have farve, ikke? Sådan her ud. Bagstationen er deroppe bagved, så er der bare mere lort hernede, for der ligger bare og chiller, indtil de skal op. Det klassiske musik, der skal op først, så er der women's figure et eller andet lort, og så er der middle og lightweight bodybuilding, og så er der power, heavyweight bodybuilding. Der er så noget, hvad hedder det, pump-up station herinde, hvor der er blevet sørget for nogle stænger, og lidt af hver. Jeg har så også taget med eget creme, ikke lige se her. Så det skal nok blive så skide godt. Så har vi kørt intro-ting. Hvad fanden kan det? Ja. Vi skulle lige ind og hilse på og lige smide en hurtig pose. Jeg smed en vakuum, en app from fire. Det kunne de åbenbart godt lide. Så nu går jeg ud og tager min trunks på, og så går vi ind og bliver malet. Konkurrencevognen er lagt. Vi er i rigtig, rigtig god tid. Vi skal have lidt mere væske. Jeg synes op, at det hele bliver trykket ordentligt ud. Ja. Trunken er på, nummeret er på. Ja. Hvad med ballerne? Det er lige som det skal. Er der fejret? Ja, der er fejret. Jeg skulle lige have foretaget en dopingtest efterfølgende, jeg havde lidt regnet ud. Jeg fik en anden plads. Jeg fik noget feedback fra dommeren, som sagde, at formen var ligesom den skulle være. Og det er også det, jeg har fået at vide, men at det tager på poseringen. Så sådan er det. Jeg kom egentlig også mest bare for at vise, at jeg var naturlig. Så det har jeg gjort. Jeg er eddermame blevet testet i hovedet og røv. Så jeg har ikke for at være en stor flot bodybuilder. Jeg er egentlig bare, fordi jeg synes, det kunne være sjovt at prøve. Så tusind tak til alle jer, der sidder og sidder med. Jeg håber, I synes, det er fedt. Og tusind tak til alle dem, der har fundet op, fordi at I støtter op, og det har været en kæmpe rejse, og nu kommer vi sgu i mål. Nu skal vi have noget æde, jeg skal lige bade, og så tror jeg bare, at vi er på at sige, ses lidt. Vi slutter lige af med et kæmpe pose, kom. Det var det.